Det ser så præmie ud. Ja, det er. Og det var fed i dag, hva'? Er det godt med en smøg? Ja. Hvordan er det at ryge på med hovedet nedad? Meget mærkeligt. Ikke nogen, man prøver så tit. Ja, det er måske meget fedt. Det er måske noget, der er værd at prøve en gang imellem. Ja. Det kunne varmt anbefale det måske. Ja. Hvis man nu er faldskærmsudspриnger, så kan man få i munden der. Hvad for noget? Hvis man er faldskærmsudspриnger, hvad så? Så kan man hurtigt lige tage en små i munden og finde ud af. Ja, men du tror ikke, der er mere blæst, hvis man er faldskærmsudspringer? Der står jo en blæse. Ja, den der ventilator hjælper lidt på det. Jeg har det på samme måde, tror jeg. Bortset fra, at jeg ikke lige styrte ned på 2.000 km i timen. Men tæt på. Ja. Du har fornemmelsen over det, ikke? Wow. Jeg har fornemmelsen, hvordan det er at komme ud og fly, så bare kigge ned på jorden. Bortset fra, det er et trægulv. Men jeg tror, det er så lidt så hårdt. Og så sådan en her bil, der kører frem og tilbage. Ja. Så er det før, jeg lige slår lidt. Lidt det samme som at kigge ned på bilerne og en sø. Jeg sætter ikke her. Men jeg kan stærkt anbefale det her.